hamstring-ting. Det ved jeg ikke. Så er det ikke ting før. Så nu er jeg prøvet af dyrene. Hej, hvem er I? Hej, jeg hedder Lise, og det her det er min bror Peter. Wow, hvor har du købt det smarte bælte hen? I H&M? Ej, styr lige. Jeg tror da ikke, de kender H&M. Hvad mener du? Det er der selv lavet. Lad nu mor tale. Vi har selv Karls bundet og faderen, men hvad med jeres? Det er normalt. Ja, kom Knud. Vi skal ud og fange vildsvin. Vi skal nemlig have god mad til når Harald Blåtand og hans mænd kommer til soldagsfesten i morgen. Ej, må ikke nok lige hjemme. Det er meget sjovt her. Nej! Du kommer med mig. Ej, så må jeg aldrig noget. Jeg vil helst gå lidt for varmen. Ja, maden er klar. Jo, det vil jeg vildt gerne. Vildt? Nej, vi skal have velling. Lise, I skal altså hjem nu. Ej, altså okay. Men ja, det var ellers hyggeligt her hos jer. Vent, vil du ikke have bælte med? Jo, det vil jeg meget gerne. Tak. Kom nu, Lise. Ja, jeg kommer nu. Hvad kunne jeg være med jer? Ja, og vores nye bud. Tyskland. Jeg vandt skåret første mål for Danmark! Gå på 500, jeg er faktisk! Selvfølgelig kan Danmark vinde jo. Ja, men hvis de alligevel vinder, hvorfor kan vi så ikke bare tage videre? Nej, vi skal jo se kampen. Okay, så lad gå. Kim Vilford er tæt på mål, kan blive 2-0 til Danmark! Ja, han scorer! Hud i hud! Prøv at se! Kampen er slut, Danmark har vundet! No! Og til mit bånd. Kom bare. Altså, sig du farvel til John Vilford og Kim Faxe. Det er John Faxe og Kim Vilford. Stik mig, som op ad dig. John, må vi få det interview? Ja, helt klart. Yes, hvad vil vi vide? Hvordan er det så at blive europamester? Det er helt fantastisk. Det er en drøm, der gør til virkelighed. Ja, det er helt bevirket. Tak for det. Bye.
meget det at stå. Okay, godt. Så nu ved vi da, hvor vi er. Altså, nu skal vi se at finde ud af, hvordan vi kommer hjem igen. Nej, ikke nu. Lad os nu bare finde noget at spise. Jeg er virkelig sulten. Kom nu. Okay, så fortæl din dumme vits. Tak for, nu kommer den. Nej, hvor jeg tager den maskine. Altså, vi har taget en dyrerejse med Easy Racket. Skatter, hvor lang tid det tog? Det tog jo altså 5 timer, darling. Det er altså rigtigt. Vi er altså lidt sultne, så kan I se, hvor vi kan få noget at spise. Ja, jo, I må smage vores nye national rack. Den er simpelthen fantastisk. Har du stadig ikke din tærske? Jo, vi skal bare se. Marsbar! 10 makroner. Og en til dig. Og Marsbar. Dem elsker vi. Sikke en sød kat. Det er en hund, og den hedder Bajsekat. Tror du, vi kender professor Einstein? Jamen, vi kan godt spørge ham. Synes du? Ja. Vi skulle vel ikke tilfældigvis kende en gammel mand. Det er professor Einstein. Jo da, min sukkergris ved simpelthen alting. Jo, er det ikke en gammel professor? Jo, han boede lige over på den anden side. Han er lige derovre. Tak. Og der står Mester Einstein. Der var aldrig... Hej professor. Så er vi hjemme igen. Ja, hej professor. Nå, det er det jer, der har taget tidsuret? Ja, undskyld. Ja, men det er så sige, at det virker. Ja da, vi har både været fortiden og fremtiden. Du må bare prøve det en gang, professor. Det er jo fantastisk. Ja. Hvad har I oplevet? Vi var tilbage i 1992, og vi så Danmark mod Tyskland. Ja, men allerførst så var vi tilbage i det gamle Egypten, men de byggede pyramiderne firkantet. Så det virker altså. Ja, og lige pludselig, så lander vi i en verdenskrig. Der skete vel ikke noget? Nej, er du helt sikker? Ja. Mor og far! Hej! Hvor har I været? Vi har været så bekymrede. Vi har rejst til tiden. Det er godt, vi er. Vi ved, hvor har I været. Det er rigtigt. Vi har rejst til tiden. Det er rigtigt, hvad de siger. Jeg har opfundet et tidsur, og jeg har endda indbygget en teleporter. Nå, men det lyder da spændende. Men har det ikke været farligt? Nej. Nej, det har jo bare været sjovt. Der er da ikke sket noget? Nej, det var godt. Vi må også hellere til at komme hjem, inden det bliver mørkt. Ja, vi går hjem. Vi ses, professor. Farvel. Farvel.